Vi har modtaget en hel masse parfumer fra This Scent. This Scent er Danmarks største designer-inspireret parfumevirksomhed. Vi rater parfumer med bind for øjnene, og Nihat han starter med dameparfumer. Dufter lidt af frugter, synes jeg. 8 ud af 10. Den er også rigtig god. Den vil jeg give 7 ud af 10. Den næste er den her. Den er også okay, faktisk. Den vil jeg også give 7 ud af 10. Den er også frisk, den der. 8 ud af 10. Og så prøver vi den her. Der er power på den der. 6 ud af 10. Og her kommer den sidste, som Nihat han skal rate. Faktisk rigtig god. Og så har den sådan lidt candy duft over. 9 ud af 10. Det er den første, hun skal rate. Den kan jeg ikke så godt lide. 4 ud af 10. Den her. Ja, den er god. Sommerparfume simpelthen. Den får en 7 ud af 10. Prøv lige den her. Sådan lidt mere sød i det. En 8 ud af 10. Der ligner lidt James Bond. Der skulle bare være 2 nuller i stedet for. Den er god. 9 ud af 10. Nihats favorit er 121, som er inspireret af Good Girl Blush. Den er altså også god. Lisas yndlings mandeparfume, det er den her, som er inspireret af Y.